Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her kanal. I tænker nok, hvad fanden laver hun her, men det her det er min second channel. En kanal, hvor der vil komme alt muligt andet op, end det der kommer på min main channel. Eller det er nok så meget sagt. Lidt mindre professionelle ting op, kan man sige. Der vil komme en del vlogs fra min hverdag, hvor jeg er ude at shoppe med veninder, hvor jeg er ude at få en kop kaffe, hvor jeg er ude at signere bøger og sådan nogle ting, som jeg ikke tænker hører til på min main channel, eller i hvert fald ikke er god nok kvalitet til min main channel. Så det her, I kan finde det. Det er lidt Snapchat på YouTube, hvor jeg er totalt uden filter. Men der er lige swiper. Ja, det ja. Men i hvert fald, så bliver det her en del mere af mig, en bid mere af mig. Så hvis du er interesseret i det, så husk at trykke abonner lige her nedenunder. Og så er der gerne tilbage ind og sige, at jeg håber, I følger med, og at I synes, det er en god idé. Og ha' det godt. I får skønne. Hej hej!